Først og fremmest dit yndlingsspil. Altså det kommer jo an på perioder, ikke? Altså jeg vil sige, jeg spiller en del 2K, NBA 2K, og jeg har også spillet en del FIFA. Men det er som regel sjovest, når man har besøg, ikke? Altså man får lov til at teste drengene i FIFA. Ellers i sådan noget one-to-one, eller bare one-player games, så må jeg sige, at Red Dead Redemption, det har været en stor favorit her. Nu har jeg været ret stor fan af GTA i mange år. Ja. Og jeg synes lige, at de tog den til et andet niveau med Red Dead Redemption. Det er helt sikkert. Har du prøvet det nye FIFA 2022? Jeg har ikke prøvet det nye 22, nej, faktisk. Altså, jeg synes, det kom lidt for hurtigt. Altså, jeg har lige fået 21. Yndlingsstykke gear. Er du et gear-menneske overhovedet? Jeg er totalt gear-menneske. Altså, man skal aldrig gå ned på gear. Jeg kan både finde på at købe et eller andet helt vildt latterligt. Jeg købte engang en drone i Thailand, ja, som var så stor her. Og så fløj jeg den en gang, så landede den i poolen, så virkede den ikke mere. Så jeg køber både lortegear og rigtig godt gear. Jeg nok mit yndlingsgear, det er nok sådan noget til min motorcykel eller til min bil. Altså, jeg købte sådan en lille dims, der sad i hjulet en gang til min motorcykel, så det lavede sådan nogle mønstre, og man kunne skrive ting i dækket, ligesom når man kørte og sådan noget. Jeg falder for alt. Alt, hvad jeg kan finde på tv-shoppen, det ryger lige ned i vaskekassen. Så har vi yndlings-app. Yndlings-app. Så den, jeg bruger mest, er jo klart Instagram. Nu er jeg begyndt at lege lidt med crypto.com, fordi at det er jo fremtiden, siger de. Altså alle, der investerer i NFT og investerer i diverse crypto-coins. Så jeg fatter ikke, som... Jeg har købt lidt, ja. Jeg har købt noget Ethereum, og jeg har købt noget CryptoCoin.com. Og så købte jeg en i går, som jeg kan huske, hvad hedder. Jeg synes bare, den var stedet helt vildt. Nu finder jeg den lige. Det må man gerne, ikke? Ja, ja. Fordi at... Altså, det er jo det, der er fremtiden. Altså, det er jo det, de siger alle de kloge hoveder, at man skal begynde at kigge på, ikke? Altså, så jeg har siddet lidt og rodet med det. Jeg føler ikke rigtig, at jeg fatter noget af det. Ja. Men jeg tror, det skal nok komme, ikke? Det er stedet. Ja, det hedder Tezos. Det er stedet 26,16% siden jeg købte det i forgårs. Er det en meme coin, eller er det sådan helt seriøst? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, men den stiger. Den laver penge til mig. Så der må være noget omkring den. Yndlings julemusik. Det er jo en julekalender. Yndlings julemusik. Men er du musiker, så hvis du kommer med et eller andet basic, så bliver jeg ked af det. Ja. Altså, nu har jeg jo selv lavet en julesang med mit soulband, ja. Black Dylan, som jeg er ret glad for. Altså, jeg må sige, at jeg ikke... Jeg hører faktisk ikke så meget julemusik. Altså, jeg hører mere bare musik. Altså, og så er der måske nogle numre, som stemningsmæssigt, ja, jeg synes, at jeg er fedt at høre julen, ikke? Så er jeg mere inde i sådan noget at høre lidt gammel soul, eller høre noget jazzmusik, nogle gamle Eddie James-plader, og noget Aretha, ja, Franklin, og ja, alle de gode gamle klassikere. Sam, ja, Cooke, Otis Redding. Ja. Du har jo været typen, der rejste væk fra julen. Så, altså, jeg vil sige, jeg hørte engang Last Christmas, ja, I gave you my heart, mens jeg sad med en mojito ved en pool i Bangkok. Der ramte mig. Ja. Altså, det var faktisk første gang, jeg kunne forstå den sang. Den gav helt ny mening. Ja. Det der med at bare ligge med fødderne i vandet og ja, 30 grader. Det var som om julemanden, han fandtes lige der. Det var yndlings julefilm. Alene hjemme, er det ikke den? Nej. Altså, der kan vi ikke være så meget rafle om det. Nej, altså, ved det. Jeg tror, altså, hvis jeg havde fået sådan... 5 kroner for hver gang en gæst havde sagt, ja, alene hjemme, så ville jeg kunne købe et par gaming-timer herinde. Ja, ja, ja. Ej, men altså, alene hjemme, det er klassikeren. Jeg så den i forgårs, altså, det jeg er sikker på, at jeg kommer til at se. Nå, du skulle lige i stemning med ja, men altså, det var min kæreste så den, og så, selvom man nej, hvis jeg selv havde sat den på, så var det nok ikke sket, altså, men det der med, når den kører, sådan, det er sgu også meget hyggeligt, ikke? Ja. Så sætter man sig der, altså. Ja. Nå, den ser stor og god ud, ja, den der. Og den er jo til, det er jo ikke meget skrevet. Men apropos film, kom jeg simpelthen bare til at tænke på den her gave. Ja, er det en filmgave? Er det ikke en yndlingsfarve, den her pakning? Jo, faktisk. Jeg har lyst til at gemme papiret. Det er Bense, der pakker virkelig godt. Må jeg pakke den ud? Ja, du må selvfølgelig pakke den ud. Julegave. Ej, hvad? Slik! Dumle! Og det bliver mig populær i skolen af. En hue. Og hvad er det her? Og en trøje af en art. Ja.
Nej. Og fire biografbilletter. Du skal jo over og se en film. Det skal jeg så meget. Og en sej hoodie.